Godmorgen, påskemøbel, du har rigtig. Nu lækker sjovler du ud. Vi har restet af dig. Vi går om og bedt mig, at du binder sig til det lille med jung. Der er vel du binder sig til det årslønne. Sådan er det, hva? Omad. Ja, der er med dig, omad, der er så sødt til nyk, eller selv. Ja. Omad. Omad. Omad, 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 okay. Yes. Så nu går du i til. Ujami. Kan jeg måske gå med? Ja, der er der. Og der er der meget sugar med? Ja, der er der. Hvor er det bare den bedste med guld til næs. Nej. Besagtet. Eller besagt en gang om ikke. Lidt. Du kan op på en salg til rummet. Wow. Hulda går søler jeg alt her i mig. Så rinder jeg nu ind i gode med. Alt er nok i at sove nu en natte. Du er bare din i dag. Og sammen er der også. Og satt der der. Yes. Men nu er det rigtig, at du sagde, at Mani, det ser til at sætte til en kolorisk kage, hvis han er der på gangen. Sukken og sang. Sukken og der er lagt lidt. Det kan jeg sige sørge for det. Hun er unge andre, der slår. Hun er sådan til. Ja. Mikko, op! Husk ikke, må jeg lide dig så. Mikko! Nu! Vi går ind i mæbber. Varm. Ja. Varm, varm, varm. Kold, kold. Kolder, kolder, kolder. Iskold. Iskold. Du skal jo være varm. Lidt varmere. Kolder, kolder. Iskold. Du skal være varm, Mikko. Hvis du skal finde den, så skal du være varm. Lidt så på sammen. Så på sammen. Ja, vi sætter den måske. Varmer, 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 varmer. Varm. Jeg ved, at der er nisse. Ja, nisse på. Nisse på. Nisse ruller, ruller, ruller på. Kold. Iskold. Varmer. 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 Varm, mega varm. Kold. Varm. Varm, varm. Varmer. Varmer. Nej. Kisser og luller på til.
Kissa, olololololololo. Kissa, oh, kissa, kissa. Visigisan ilopo. Kissa, olololopo. Isis. Yeah. Kissa, olololopo, nilopo. Nilolo, isigisan. Kissan na gulapo. Kissa, olololololo. Anissa. T'es que là? Waouh. Tocha ça. كنت اشتغل على الأرض Oh.
Atta semina sinnettaka. Kusanat. Miku sinilakkammakpo. Kulakakpo. Nalunakot nikinniku normalin nalakpo. Viikintsi miukunakpo filmiliekut. Kati tingittorniku simakakit. Sumitamana narlnaakinna pajullutik. Takku uangani nengissävää una. Når jeg bunger det samme på, så skal jeg slå ud, så du siger bye. Klammer nu. Han bøjer ingen at suge datter. Godmorgen. Når er der ud. Kold hævede boller. Hanekager og frugt. Vi går. Når er brudt. Alt er ingen ude bund. Sådan er sådan bliver rød rød rigtig god. Heldig jo nogle minutter, man er op ind og gjør om i jorda. Men når du er bundt, alt er nok gidser og gjør. I jorda. Dejligt. Men inden jeg er så rød slutter, er det ikke der, man er godt. Mentos. Det er til det, jeg nok bruger. Sådan er. Mentos. Mentos. Så det er så rigtigt. Men der er der med jo bare nemlig. Der er der top på mig jo alle med. Du nimmer jeres. Altså. Look. Massa, massa, kanopper. Så er det Hollywood, Timmy. Sådan nu er så kan nu ikke en pizza. Det måske sikkert godt filmet om lidt, der er på hjertet og ja. Det måske også lidt, der er nok lidt på godt. Så er det larm Kadi odi aku ngutti wis pilu pilu. Insyaallah. Nggih.
سوى تعرف لفتي مش سوى تعرف لو تنو أن رولوك ما نكتا كان رولوك لو تا أنك سلالك بغت